Har du hørt, at Christel Schaldemose og Morten Løkkegaard har været ude at pive over, at man ikke som medlem af Europaparlamentet kan få ordner? Det kan man jo få som medlem af Folketinget. Altså, og det kan da godt være, der er noget om det. Altså, en ting er, at de får mere i løn, de får skattefri diæter dagligt, de får 30.000 i blyantspenge, men selvfølgelig skal de da også have ordner, ikke? Eller måske er ordner noget, vi giver til dem, der kæmper for Danmark og ikke for EU. Altså, jeg siger det bare.